Løber du ikke den for Kattevej? Nej, det er heroppe. Det var bare for, hvis som det er Danny kom. Nej, han er lige der løb. Hej så alle sammen, og velkommen til. I dag der sidder vi inde på Globus, som er feststabens server. Og jeg har spillet herinde før, men jeg har ikke rigtig fået optaget ind, så derfor jeg har 12.000 ude til højre. Og jeg har 0 kroner, så det er jo godt nok. Ja, og så har jeg har fået flere tid siden har jeg fået købt den her celle, og der er faktisk rimelig godt gear i den. Og der er også mad, og jeg har lige høstet farmen her. Og så er der også lidt mere gear enchanted svær. Så, og hvis I nogensinde ser nogen, der har sådan noget enchanted svær, så er det snyd. Fordi at det er bare unbreaking svær. Så. Så det er sådan en rigtig troll. Ja. Vi skal lige passe på, at der var nogle iron guys lige herinde, inden vi skulle optage. Skal vi bare gå ned til minen? Jeg ved, jeg har aldrig spillet derinde, så du skal nok lige sådan hjælpe mig med, sådan, hvor det er henne og sådan noget. Ja, bare for efter mig. Jeg ved ikke, hvor det er. Ind i cellen. Løb. What? Prøv at se. Det er sødt. Danny, jeg tror også, han hacker. Kan man godt hacke den? Var der ikke godt? Jeg tror, han shifter lige herude. Fordi at hans navneskilt er lige forsvundet, sådan lige med det samme. Nej, jeg så ham løb. Der kommer vand ud for den der celle. Ja. Løber du ikke den for Kattevej? Nej, det er heroppe. Det var bare for, hvis som det er Danny kom. Nej, han er lige der løb. Shit. Det er sådan lederen. Det er ikke engang fordi vi har noget der er specielt. Lol. Jeg tror lige vi fik ham der. Ikke klip ind imellem der. Bare ind til melonfarmen. Jeg nåede det. Shit. Er der ikke nogen vagter inde eller noget? Nej, der er ikke vagter inde på den her server. Så man kan bare have iron gear. Ja. Men du er jo ligesom lidt strandet, kan man vel sige. Altså, du er på en fremmed ø. Det er måske lidt en kopi af strandet serveren. Hvor gik du egentlig hen? Jeg kan kende til minen. Hvor er den? Hen over sådan en bro. Der. When the fear takes it over and you can't breathe, when the tears take control and you feel all alone, when your mind is out of control and you feel it all torn down, I got you, when the fear takes it over, I got you. Life is on the line and you need me by your side. I got you, I got you, got you. When the fear takes it over, I got you. When the fear takes it over, I got you. I've been seeking a new life, a new beginning in it. I've been seeking for a new time, a time to start all over. I've been seeking for a new life, a new beginning in it. 'Cause I need you, and you need me. When your mind is out of control and you feel it all torn down, I got you,
When the fear takes it over, I got you. Your life is on the line, and you need me by your side. I got you. I got you. Got you. Ja, så er det bare op mod shoppen. Jeg har minet ret meget. Hvor meget har du minet? Jeg har også minet en del. Jeg minede Et par 6. stacks. Og det er også... ham der Danny. Følger han efter? Ja, der er han igen. Vi var nødt til lige at vente lidt. Kan vi gå ud til, der var røde? Ja. Bare, hvis du løber. Jeg løber. Jeg står lidt og savler. Jeg er også løbet. Han er efter dig. Er han? Ja, han er lige bag dig. Så pas på. Du skal bare løbe lige ud her, hvor jeg er. Ja. De dropper ting. Nå, Jeg ved det. nice. Prøv at se. Jeg forstår ikke, hvorfor de siger, at det er ulovligt. Jeg synes ikke, der har været noget rensning. Eller jo, der har været det engang. Bruh. Kan jeg huske. Og det er udforsk shop. Normal shop. Jeg fik deres jern. Lol. Jeg fik alt jernet. Okay, her der kan man sælge. Ja, husk, du skal sætte blokke for at smadre. Eller sælge. Ja. Så der. Og det koster 25.000 at rank op, så det tror jeg snart, der bliver. Ja, jeg gør. At vi gør. Det tog ikke særlig lang tid for mig. Jeg har 100 og 87 nu. Ja, jeg tror ikke, man kan pay. Nej, det kan man ikke. Og så kan du også warp til de her hytter. Smart. Vi prøver at gå ned til træfarmen. Er du med? Ja. Det er den hurtigste vej, den her vej. For jeg kan nemlig huske, at lige da serveren kom ud, der havde jeg selv hernede. Smart. Ja. Det er sådan køber lige en Ja, hvad køber sådan her, sådan der. okay, ham der Danny efter os, så lad os prøve min her. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in fantasy? Where are you now? You only naturally. Where are you now? Atlantis, I'm dancing. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. These shallow waters never meant what I needed. I'm letting go. A deeper dive. Eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? I'm dead blind with three times to set the heart on fire. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Atlantis, I'm dancing. I'm dancing. Where are you now? Another dream. The monsters
Nej, jeg skal lige have et stykke med. Sådan der, nu har jeg 4 stykker. Hvor meget fik du mine? Jeg fik 3 stacks og 49. Jeg fik mig ned 4 stacks. Du sælger det herovre lige ved sådan her. Og man skal huske, at det er at placere blocks. Du tjener egentlig okay godt på det. Sådan 100 for en stack. Jeg fik også jungle root planks. Det kan du ikke sælge. Kan man overhovedet bruge det til noget? Nej. Ja, du fik lige droppet noget gear. Jo, det var mega dejligt. Han Deer Guy, nej ikke Deer Guy, Iron Guy, han droppede. Vi skal nok lige passe på her. Jeg fik... Jeg har fulgt enchanted, jeg har fulgt... Jeg døde. Ja. Jeg havde fulgt Iron Gear, og så dræb han mig på vej hen i spawn. Nej, hvor nederen. Nå, jeg troede du løb hen til et andet sted hen, hvor jeg har gået hen. Nej, jeg løb hen i træfarmen, eller prøvede. Ja, det var stærkt i hen. Men jeg døde lige for enden. Yep. Ja, det var lidt nederen. Men sådan er det. Jeg nåede heldigvis at sælge alt mit. Så, Ja, jeg er lige bag dig. okay. Det er BM. Ja, jeg suicider lige, og så går vi hen til... Bare gå hen til Melonen Farm, eller gå hen til blok 5, tror jeg det er. Det ved jeg ikke, hvor jeg er. Jeg fik lige 5 seeds. Det er henne ved spawnen, og så ved Melonen Farm, der. Nå, okay. Men Er det ikke det, vi bor? jo. Men bare bliv der, jeg kommer. Nå, jeg skal lige hurtigt hjem Oh, med alle de der ting, jeg fik. of course. Jeg fik 15 crafting tables. Det er ikke specielt godt. Nå, Jeg prøver lidt. Er det dig, der kommer? Ja. Ja. Jeg tager lige det der brød og laver om. 3 stykker brød, så får du 2 stykker, jeg får 1. tak. Sådan der. Må jeg tage et par sko, der er gået... Må jeg tage et par sko? Jeg skal lige ned i den der, hvis du lige gider flytte dig. Sorry. Jeg tager en hjelm, der har en durability på 2. Så tager vi også lidt svær med, det havde jeg allerede. Jeg skal lige hurtigt have noget at spise, inden vi løber. Sådan der. Så kan vi ellers bare, hvis vi er heldige, komme ned til BM. Du skal lige vente på mig. Ja. Jeg ved ikke lige helt, hvor det er. Ja, Hvor er du henne nu? med lånfarm. Der. Jeg siger. Okay, og så bare her. Hvis vi ser en Iron Guy, så prøver vi at nakke ham. Mere mindre der ham der Danny, fordi han hacker. Ja. Lad os. Det er dejligt med, at din sko har Death Striver. Så bare sælge det her. Ja, det har de også. Han har Iron Gear, ham der er lige bag os. Tim? Vi kan også bare campe lidt ved BM. Nej, lad os bare... Ja, hvor meget har du mad på dig? Ret meget. Kan du give mig lidt? Tak. Sådan der... Hvorhen er du henne nu? Jeg er gået op. Jeg ved bare ikke, ham der manden der bagved mig. Nej. Valg mig her. Han har fire. Valg mig, det er ikke det, du skal gå op. Du skal gå op herover. Dør du? Nej. Du skal op her. Er der ikke PvP eller hvad? Nej, der er ikke PvP nede i BM. Sådan der. Du kommer over op i træfarmen. Smart. Ja, det er ret nice. Men jeg tror, jeg vil sige mange tak, fordi I så med.